Ja, så er vi kommet så langt, så vi faktisk har lavet alt glasfiberarbejde. Nu mangler vi bare at slebe, så sådan nogle skarpe kanter kommer væk, og så får støvsug, og så kan vi faktisk begynde at male. Så det er jo lidt spændende. Så i den her dagens afsnit, det sleber vi og maler. Så når vi starter her, så har vi sådan lige en lille kant her med noget lidt skarpt noget, det vil jeg gerne have slippet væk. Så vi starter her. Så har vi slæbet. Så kan vi støvsuge, og så vasker vi af med aceton, før vi overhovedet kan male. Så favoritsysselsætningen, støvsugning. Men heldigvis blæser det der, så det meste er nok blæst ikke. Yes, så er endelig øjeblikket kommet, hvor vi skal begynde at male. Og det er jo noget langsomt nu, for der skal jo så tørre i 18 timer mellem hvert lag. Og man skal putte minimum 2 lag på, står det. Jeg starter med, det er jo noget griseri allerede her. Må jeg se. Det går jo super allerede her fra starten. Så skulle vi måske have haft den en spand eller eller. Vi løfter altså ned en spand her. Nu er vi bedre på at lande rundt her, selvom det sjasker ved siden af, så. Spændende. Så er vi lige på spændende, så I kan se, hvordan det kommer til at se ud. Og det er som sagt primer det her, så det er det, der skal lægge sig ned under. Nu maler vi altså de stykker først, som vi slet ikke har malet. Og primen den er nok hvid, men jeg tror, at farven vi skal have senere, den er grå. Den prime her, den rækker nok kun kastdækket her. Så har vi en lille smule tilbage, den tænker jeg, vi bruger på den way her. Så får vi lige den dækket til os. Så. Jo, så er vi jo faktisk færdige med den forreste del her. Ja, sådan en dåse, der er nok til en tredjedel. En tredjedels båd. Ja, vi har malet det forreste nu med prime. Vi må pænt kravle ned og se, om vi har en dåse mere, ellers er det slut nu. Begynder man i hvert fald at få lidt indtryk i, hvordan og hvorledes det kommer til at se ud, ikke? Det bliver spændende. Så bliver jo spændende, når det skidt er malet, om det så flyder også. Det er jo endnu mere spændende. Men ja, vi må jo se. Jamen, det første lag er jo så lagt her. I front i båden her. Og det er bare grunderen, som er lagt. Så det skal noget mere på jo. Og vi kom sådan cirka en tredjedel af båden. Vi mangler jo lige hele bagdelen og, og,
og midteren her. Så det skal vi lige have gjort noget ved. Og så har vi et lille hul her nede under, som vi reparerede på et tidspunkt. Det er hernede. Den skal vi også have købt noget bundmaling. Jeg tænker også, det skal en lille smule siler på, fordi det er jo ren glasfiber, der. Så en lille smule siler kommer det også til at blive nødt til at puttes på. Men slut den bliver det sikkert godt. Vi har puttet primer på den forreste del her. Nu skal vi have puttet primer på den midterste del og den bagerste del. Men jeg vil have fjernet stangholderne, så at vi kan komme til at arbejde ordentligt der. Og male ind under dem også. Så de skal lige væk, så det gør vi lige. Primer her, vi skal have primer det som er tilbage, også huller dernede, de sætter gassen og lågen på bagsiden. Vi har noget fortørner der, hvis det bliver nødvendigt. Nu ser vi lige. Men det vil vi prøve med en roller og se om det er noget, hvor det glæder os om. Nu starter vi med det lille rum. Det handler jo om at få tænkt sig om, så man ikke maler sig ind i et hjørne. Det er jo fandme rundt. Så fik vi jo malet det rumindvendige første omgang med primer. Nu skal vi bare få ny ud af og få malet den der låge. Nej, det tror jeg vi giver med til set til sidst. Nu er det simpelthen gulvet og siderne. Så vi maler de to sider, og nu skal vi ind i det hul der. Det er det værre. Så har vi malet hele gulvet der. Nu skal vi lige tage os ned, så vi kan få ryddet det her bagsæde her. Så vi kan komme til at male det også. Ja, sådan her ser den ud, når den er blevet grundmalet indvendigt. Nu skal det hele tørre i 18 timer, før vi kan male videre på det. Så nu må vi vente lidt. Så det var alt for det her afsnit, da jeg vil bygge en fiskebåd. Tak fordi I kiggede med. Knæk og bræk det ud. Vi ses.